3, 4. Alting er meget mere lige til, når vi er Martin og Ketil. Alting er meget mere lige til, når vi er Martin og Ketil. Ketil, hvad er det? Nå ja, undskyld. Du må have en god tur. Tak. Afrika! Liljer! Jeg har ikke noget bedre! Hvad står, Martin? Hvad er en slange? Der er der ikke nogen slange. Nej, Martin, den anden vej. Nå, det er jo bare en haveslange. Ketil. Hej, Ketil. Jeg er tilbage. Ja. Goddag, og velkommen til Mad i Rummet. I dag, der skal vi lave smoothie. Og det vi gør, det er, at vi tager nogle vingummier. Der er rød, gul, grøn, og der er hvid. Og det man gør, når man skal lave smoothie med vingummier, det er, at man skal simpelthen hovederne af, fordi de er bitre. De smager lort. De smager simpelthen ikke godt. Nej, så det gør vi sådan bare lige. Godt, så er bamserne simpelthen skåret af. Altså hovederne er simpelthen skåret af bamserne her. Fordi bamsehovedet, de smager jo stadigvæk af lort. Så putter vi dem her op i blenderen her. Der, sådan. Sådan, også dejlig lille ven. Ja. Godt. Og så smørelse. God gammeldags dansk remoulade, ja. Det er altid godt. Så. Ja. Og for at gøre det ekstra sødt, så bruger vi rød sodavand. Yes. Så skal lige lade det bruges af, jo. Det gør man jo. Så skal der noget godt dansk hindbær light harbo sodavand i. Ja. Som det dog skummer. Kommer til at give en flot farve. Godt med sodavand. Så putter vi låget på koppen. Og så kigger man rigtig godt efter. Flot farve. Den skal have mere. Der skal vi slippe mere sodavand i, hva'? Kæft, hvor er det godt. Kig godt efter. Det var så det. Ja. Vi har faktisk lyttet lidt og har allerede hældt den her smoothie op i glasset. Den lugter hverken godt, og den er pissesund, mildest talt. Og det vi så gør, for at få den her sund, så putter vi den ind i konverteren. Ja. Så skal den have 10 sekunder. 10. 9. 2. Stopper. Så skal jeg ned af konverteren. Og det er simpelthen blevet til en agurk. Den her agurk, den er 300 gange sundere end den smoothie, vi har lavet lige der. Og vi har faktisk allerede snydt. Vi har allerede skåret ned i skiver. Tak. Det var madformet for den gang. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil. Jeg går og laver et forsøg eller to, og det er veldig spændende, kan du tro. I dag skal I finde lorte, og gæt hvem der har lavet dem. Okay. Ketil, vi skal finde den første lort. Ja, lad os bare begynde at lede. Der er en lort!
Så er det dømt lort. Sådan der. Hvad gør vi? Kom tættere på. Vi tager den. Kom tættere på, du skal se lorten. Okay, det her. Det er en lort. Det er en lort. Kom så op, den flyvske musk. Nu skal du lige analysere, hvad der har været i den lort. Der er lavet lort der. Det har Bertil. Hjertil. Efter lugten vil jeg tro, det er en hundelort. Videre til næste lort. Jeg er enig, Martin. Næste lort, næste lort, næste lort. Der er lort! Der er lort! Så er det dømt lort. Den er lille. Der er dømt lort. Ud af fra størrelsen må det være et mindre dyr, måske en kanin. Jeg Hvad tror, det er tror en du? myre. Laver den så store lorte? Den er sgu da lille. Du sagde lige, den var lille. Laver en myre så stor lille lort i forhold til Okay, størrelse? vi cutter i midten. Det er en hundelort. Okay, det er i orden. Hundelort. Det er kraftedeme godt. Goddag og velkommen til onsdagssønderige. Ja. Det her det er simpelthen... Ja, de her handsker, det er vist lidt for varmt, det var. Nå, det her det er simpelthen lavendler. Det er Danmarks mest duftfulde plante. Som du kan se, så er der meget ukrudt, der er brugt til her. Så hvis I lige kommer med her, så skal jeg vise her. Alt den fæle ukrudt. Nej, der er fandme et dyr. Kan du så komme ud af min have? Dyd! Nej! Lad nu bare være, ikke også? Lad nu bare være! Dyr! Nå. Så er det ved til det næste. Ja. Her har vi et godt symbol på en falsk, en meget falsk stikkelsbær plante. Blanding af mos og skovbund, det er ikke godt. Skal vi se her. Ja, så. Det her det er haveaffald. Den er sikkert de fleste til. Men ja, dækket det er fladt. Ja. Så. Ja, ej, okay. Det er ikke godt det her, det er. Det er ikke godt. Det er derfor, jeg hader live-tv. Ej, dyr! Ikke mere dyr! Få det bare væk, ikke også? Lad det være, ikke også? Så, stop, ikke også? Nå. Det her, det er et fantastisk eksemplar på et kirsebærtræ. Man kan simpelthen smage det i barken. At det simpelthen er et rigtig friskt kirsebærtræ. Så nu smager igen. Det er mega godt. Og så er det også godt at klatre i, fordi det er godt for børnene, som I kan se. Det her, det er børnevenlige planter. Det kan man altid sætte i nærheden af børn, fordi de er ikke giftige eller noget som helst. Så det er jo bare rigtig godt. Og de her, det kender jeg sikkert også alle sammen. Det er græs. Og så sådan nogle hvide planter, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Altså min favoritplante, det er helt klart tomatplanten, men den har vi ikke nogen af. Så det var det for i dag, tak. Hallo, må jeg snakke med dig? Undskyld, hvem siger noget? Det er mig. Jeg tror lige, du skal have kasketten lidt op. Goddag, er det dig, der hedder Frank? Frank? Ja, Frank. Og mit navn er Bunderøven. Hvad kan hjælpe med dig? Dig med? Jeg tænkte på, kunne jeg få lov at interviewe dig, så kunne du vise mig rundt i din have sådan lidt? Ja, selvfølgelig. Og mad da. Super. Hvad kunne du godt tænke dig at vise os? Ja, jeg kunne godt tænke jer mig Ja, super. og vise jer den her fantastiske eksemplar på et stikkelsbærblad. Stikkelsbærene, de sidder så godt nok lidt længere inde, som I kan se. Ja, det kan I nok ikke, så må I nok komme tættere på. Herover. Det er kastanjetræet. Den her. Herover. Midt i gården. Der er kastanjetræet. Her. Den her fantastiske etagebusk. Det er kastanjegården. Og hvad fanden sker der her? Det er vist gødningen der. Lige trækker mig med ned. Ja, vi melder til at komme videre. Nej, hvad fanden er der sket der? Nu er børnene ude at lege igen.
Det var ikke så godt. Nå. Jamen, så vil jeg godt lige spørge, hvad er det for en mark, du har heroppe bagved? Nå det? Ja. Ja, det er en kornmark, Ja. som ikke har slået til i år. Nej, det er ærgerligt. Det er desværre se her. Men vores høst, den har ikke været så god i år, så vi må sgu spare lidt og hente noget over med nabogården. Det går sgu altid så godt for dem, så... Hej igen. Jeg så ligger i gang med at luge ukrudt her i min stikkelsbærhæk, som lige er vokset lidt for højt. Men, sådan der. Det kan jeg lige vise, det kan jeg bare få ud af en senere. Men nu skal jeg lige vise jer, hvordan man lurer en mark, som vi jo sikkert alle sammen har brug for. Og til det bruger jeg mit højteknologiske skateboard og transporterer mig derhen. Hvad var det, jeg sagde nu? Au. Kan du følge med? Du må også sige til, hvis jeg skal hånden på. Det går lige. Det er jo godt. Sådan der. Ej, nu sidder den fast igen. Det var ikke så godt. Vi skal høste nu. Og det gør vi simpelthen ved at komme helt ned og gøre det ved hjælp af håndkraft. Det er det, vi alle sammen har vidst af.